Velkommen til Udviklingskanalen. Her på kanalen tager vi dig med på en spændende rejse gennem selvudviklingens fantastiske verden. I dag skal vi dykke ned i skatkisten af visdom og viden, udforske transformative bøger, finde indre ro gennem meditation og lære, hvordan små ændringer kan føre til store resultater med Atomic Habits af James Clear. Dette er din mulighed for at opdage, hvordan du kan skabe succes, indre fred, velvære og rigdom i dit liv. Så sørg for at abonnere, trykke på klokken og forbered dig på at blive inspireret. Lad os komme i gang. Velkommen til denne meditative rejse ind i bogen Atomic Habits af James Clear. I dag vil vi dykke ned i de transformative principper, der hjælper dig med at skabe varige ændringer i dit liv. Forestil dig, at du træder ind i en dyb skov, fyldt med visdom og muligheder for personlig vækst. Del 1. Identificer kernen. Som den første solstråle, der bryder igennem trætoppene, begynder vi med at identificere kernen af vores vaner. Dette er som at finde det første fodspor på stien. Hvad er de små handlinger, der definerer dit liv? Forestil dig, at du ser dem for første gang som spor i skovbunden, der fører dig mod transformation. Del 2. Lav det tydeligt. Som morgenduen, der sætter sig på bladet, lærer vi at gøre vores mål og intentioner klare som krystalklart vand. Dette er som at rense en sø, så vi kan se dybere ind i dens hemmeligheder. Hvordan kan du formulere dine mål, så de er tydelige og forståelige? Del 3. Lav det attraktivt. Forestil dig, at du ser blomster langs stien i skoven. De trækker dig mod dem med deres skønhed og duft. På samme måde lærer vi at gøre de gode vaner attraktive og belønnende. Dette er som at plante blomster ved stien for at gøre din vej mere behagelig. Del 4. Gør det let. Ligesom en strøm, der løber gennem skoven, lærer vi at skabe en smidig sti til vores ønskede vaner. Hvordan kan du fjerne forhindringer og gøre det nemmere at følge den rigtige vej? Del 5. Gør det til en vane. Tænk på en gammel, vis træ i skoven. Det har stået stærkt i årtier på grund af gentagne, sunde vaner. På samme måde lærer vi at gøre vores gode handlinger til vaner, så de bliver en naturlig del af vores liv. Del 6. Gør det til en del af din identitet. Forestil dig, at du smelter sammen med skoven, bliver en del af dens væsen. Lær at internalisere dine vaner, så de bliver en del af din identitet. Dette er som at blive med naturen omkring dig. Afslutning. Tak for at tage denne meditative rejse ind i bogen Atomic Habits. Husk, at denne bog er som et kort til at navigere gennem skoven af selvforbedring. Gennem de trin, vi har udforsket i dag, kan du begynde at forme dit eget liv og skabe varige ændringer. Giv denne proces tid, som naturen har brug for tid til at trives. Abonner på kanalen for mere visdom om personlig vækst, og lad os sammen fortsætte denne rejse mod et bedre liv.